dip, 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 dip. Det er simpelthen Mr. Dapper Mint, det her. Kæft, han er altså en flot fyr. Lidt stor eventuelt, men okay, nu har du da jo nok. Vi slutter af lige med sådan en dab-dasser fra. Åh, det er sådan en nice skin, det her. Det minder mig lidt om... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det minder mig om mange ting. Det minder... Jo, ansigtet lidt. Det minder mig om, der er sådan et eller andet spil, der hedder... Hvad hedder det? Det hedder Octodad. Som om man styrer en eller anden blæksprutte. Som så... Det er pissvær at styre. Og så skal man sådan igennem en dag. Uden ikke at blive opdaget, man er en blæksprutte eller sådan noget. Men det er med sådan ansigt. Han har sådan en overskæg. Så er sådan hans... Ja, okay, det går det faktisk. Åh, det ligner overhovedet ikke. Men nu tænker jeg over det, men... Jeg fik det... Ja, det sagde som... Det var det minder mig om lige kort, da jeg sådan lige prøvede at tænke på, hvad det kunne ligne. Han spiller noget solo, så for eksempel det går, hvordan det kommer til at gå. Jeg vil prøve det der Snowdown Shuffle, men det er duo, og da man skal lade fælde på. Så ja, det gad ikke lige til at skulle sidde og have... Jeg vil selvfølgelig bare slå det der mic fra, så jeg ikke skal sidde og høre på folk råber af mig. Men... Ja, ej, det kan være, at det kommer i solo på et tidspunkt. Eller så kan det være, at vi kan tage det i et uge, hvor der er en, der lige er klar på at spille. Nu må vi se. Det kører altså smooth herinde i lobbyen, hva'? Nå. Dab-badab-badab. Der er... Rokus. Hvem fanden er Rokus? Nå, det er ham, der nede i... Ham der nede, tror jeg. Er det ikke? Er det ikke Rokus? Jeg ved ikke. Nå, vi skal lige hurtigt finde ud af, hvad skal vi i dag. Vi skal danse ved Holiday Trees. Okay, så det er bare landen ved P.Y.S. egentlig. Og så lige husk at danse ved træet, inden man går. Okay. Jeg ved ikke lige, hvor der er juletræet som sådan. Retail, der må være et juletræ i hvert fald. Noget juletræ i retail. Nå, okay. Der er mange her lige pludselig. Han skal ikke... Han skal ikke kille, mens han er en køretøj, ham der. Det gør det i Team Rumble, mate. Det er altså noget nemmere. Så får han også en gave. Det har han fandme ikke tjent. Jeg rammer ham 97. Hvordan... Det forstår jeg. Nu, jeg ved godt, det er tidligere begyndt at walk mig. Men... Der er double headshot multiplier på shotguns. Så hvordan kan jeg skade... Noget, skade 97? No mind. Til at besvare mit eget spørgsmål. Det kan jo godt være, at der er nogen, der pillede sådan noget, der ikke ramte i hovedet. Headshot, det er bare... Og så får der sådan en... Han har ikke fortjent alt det der, synes jeg ikke. Altså... Okay. Nå, men en af de der bullets der fra shotgun kan selvfølgelig godt ramme i hovedet, og så resten ikke gør, så den, det slår for dobbelt, men den, resten gør ikke. Så ja, det er bare lige for at besvare mit eget spørgsmål. Og den her Minecraft-molodi her, der i bussen, den må også godt lige blive noget mere... Lidt mere stemning, synes jeg. Wait. Tæller det stadigvæk? Okay. Skulle jeg tro lige, at jeg er blevet scammet? Så kan vi lige gå over og join dem her. Det var der ikke nogen, der så. Det er jo sådan noget, der sker, når det er, at... Nej. I'm a fucking idiot. Nå, det lavede jeg spørgsmål om, der aldrig skete det der. Og så tager vi til... Dirty. Er der juletræ i Dirty? Det ved jeg sgu ikke. Det finder vi ud af. Vi skal rundt omkring alligevel. Hvorfor? Lige når jeg dør.
Kan jeg lige skulle udkige sådan noget. 8, lad mig nu lige være. Han landet på en lame arm, eller hvad? Okay. Okay. Smadret. Kan du lade være med det her? Nej, ja, godt. Nå, det går jo rigtig godt det her. Vi skal til... Pleasant? Er der? Jeg ved ikke, om der er et juletræ Pleasant. Det var dabber på the haters her. Sådan. Er der mere end en her også? Okay. Han har fået en gave. Hvor er min gave henne? Jeg ved godt, nu har jeg nakket hans gave. Men jeg vil da gerne have min egen gave. Er det her det eneste exotic våben, man kan få i gaver egentlig? Eller kan man også godt få de andre? Det er bare meget usandsynligt måske. Altså det vil give mening, at det kun er den her, fordi den ligesom er julethemed. Ikke ud fra, at der er et juletræ herinde. Det vil bare ikke passe så meget ind. Og så, hvis det er der, så er det også lidt svært at se. Hey, snemand! Hvad satte han? Det ville jeg... Hvor... Nå, de var bare nok fjernet ud altid i går så. Okay. Kan man stadig ikke sådan... Okay, man får ikke snebolden, men man får stadig effekten. Der er en anden, der også har fået en gave. Altså... Jeg vil også have gaver. Hej. Jeg vil bare gerne sidde i den her busk. Det må jeg så ikke. Skal jeg sidde sådan her? Okay. Nå. Ups. Sorry, Tim. Det er sgu okay, det der. Det, ja. Det var ikke lige der, jeg ville sætte den. Wait, what? Blev jeg ikke skudt ind igen min egen væg der? Et fucking HP. Oh my god, fik nok. Jeg skulle prøve det big shield inden, mand. Min gave. Det er min gave. Giv mig noget godt. Okay, det er udmærket. Det er sådan, jeg kan fedt, det her. Nu må gå derovre. Det er ham den anden, der går ned ad nu. Ja. Okay, jeg nåede ikke engang, om der var et juletræ, jeg fandt ikke ud af. Jeg ved godt, der var hot drop, men jeg tror, det er virkelig legit, der landede, altså... Der var nogle lande på bjerget også. Jeg tror, der landede 20 mennesker, I mist. Altså... Det har jeg ikke oplevet før. Det ligner umiddelbart ikke, at det er et juletræ, men der er en lama. Som... Man har jo lyst til det. Mange tak. Hej. Bip. Bip. Thank you. Ja, der er et juletræ. I spot a Christmas tree. Jeg lutter lige herinde først. Dep. Føl til toxic, når den sidder og spækker mig. Det var på grund af juletræet. Det var ikke noget, man ikke gør. Okay, det bruger meget fuel og boost. Så det er derfor, det ryger så hurtigt.
For lige nu er den på lige under halvdelen, og så puster en gang. Ja, det tager en del. Er det et juletræ i dag? Nej, det er måske bare et normalt træ i dag, vi fik. To spækker mig nu. Åh. Får det lige den der. Lige følge med lige. Åh nej, ikke sådan der. Nej! Nå. Er der et juletræ? Ikke lige spotte et. Vil du heller ikke have taget target på mig? Hvad er det? Nå, det er ham. Er der kommet en her? Ja. Nej, den skød ikke! Jeg 13 HP! Arh, hvorfor skyder den ikke? Det er Misty. Lazy din... Ja, det må være Misty. Måske. Jeg kan også lige slå det op, egentlig. Spotted. Det virker som om, at der kun er sådan juletræ på, sådan, på den her del af mappet. Det virker ikke, at der er noget dernede. Det er lidt mærkeligt. Nå. Dab, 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 dab. Vi er på en charge der igen. Jeg er stadig meget split om, hvad jeg synes, der er bedst. Jeg tror måske, det kommer an på, om det er, altså, om man spiller solo, eller om man spiller med andre. For det er når det er flere, og man rammer dem sådan 40 med et skud med en tag, og de så bare kan heal det igen på... Meget hurtigt. Så føler jeg bare en charge bedre, men i solo måske ikke. Jeg kan ikke rigtig lige bestemme mig. Nu har jeg prøvet at hedde taxen det meste af dagen, nu prøver vi den her. Vi ses om en time. Den hurtigste snemand på Grønland. Jeg ved ikke. Det er også nemlig over det hele, men ja, okay. Ja. Er nu værd? Hvor er det ufortjent, du får lov til at leve med det. Okay. Den teleporterende snemand. Fuck. Kom nu, kom forstyrre mig en anden gang, lille bitch. Ej, det er voldsomt. Sorry. Men altså, ham den anden der, der overlevede med intet HP, fordi ham han kom og var irriterende. Ja, yeah, ja. Yeah. Giv mig noget godt. Okay. Det kan godt altså det kan gøre rigtig, rigtig galt det her, men... Let's do it. Det var lige ved at gå rigtig galt. Og jeg kan mats. Så rammer han lige præcis. Det var irriterende at spille mod den sniper der. Fordi selvom han ikke ramte, så kunne jeg bare... Altså, så... Okay, han vandt sig ikke. Okay, det er så glad nok for. Ej, det var en irriterende vej. Okay. Der røg alle mine mats. Så det var lidt... Det var lidt ærgerligt da. Og jeg tror faktisk, at hvis jeg havde ramt den der, der kan jeg på vej ned. Jeg kiggede efter den, men jeg kunne rigtig nå at dreje. Der var sådan en lille hak, jeg kunne lande på. Jeg tror ikke, jeg er død der.
Men så igen, så har jeg ikke haft nogen match alligevel, så jeg ved ikke, om det gjorde nogen forskel. Thank you. Det er et stabilt hegn, det der. Det er centralt opdag, det der. Specielt, når man tager dem der. Hvorfor jeg ikke kan finde noget skjold? Noget ekstra skjold. Jeg kan ikke lige have noget ekstra skjold. Det er så et high kill game, jeg er ude i her. Jeg har ikke set minis eller big shields i det game her. Det synes jeg, det er lidt voldsomt. Jeg har fået skjold fra en slurpfisk, jeg fandt. Og en sådan en jellyfish. Og grøntsager. Og tønder. Hvordan kan man gå helt game uden at se noget? Altså jeg forstår det ikke. Det er de sidste to. Hvad fanden? Hvor er alle sammen henne? Kan jeg tjene mig? Ja, okay. Jeg fucking smadrer mig. Hvor fanden var alle sammen lige pludselig henne? Så er jeg endelig følt, jeg har lige nok skud til at skulle være træls. Og så... Så er der to tilbage, og så har han været fuldstændig smadret mig. Oh my god. Var det den mest episke afslutning af mig, der lige fik tæsk af en eller anden, og jeg kom på en anden plads med 0 kills? Nej, det var det sgu ikke helt, men ja, sådan er det. Klokken er været lidt mange. Jeg gik lidt for sent i gang, det er lidt min egen fejl, fordi jeg faldt i søvn. Jeg lå så Counter-Strike på min iPad, og så lige pludselig så... Ja, så var klokken lidt mere, end den var kort tid før. Så, yes. Hvad er det, jeg vil sige? Ja, vi fik jo klaret den her challenge, og det fik man ikke rigtig noget spændende ved. Man fik et spray, så. Ja, det er ikke så fedt. Hvad får man i morgen? Man får et rap, som man ikke kan se, hvilket er lidt ærgerligt. Det er træt, at man kan inspekte den. Det mangler lidt, man lidt kan, ja. Nå. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så må I gerne like. Abonner på kanalen. Det vil sige, at jeg kan få pris på. Eller så bare have en rigtig god weekend. Bye.